Canada. Glædelig jul! Ho, ho, ho! Skål! Skål! Og glædelig jul! Jeg hedder Niels, og jeg er direktør i Studenterhus Aarhus, og lige i øjeblikket er vi nede i Studenterhus, vi er nede i Studenterbaren, som er en bar på universitetet, der har været siden 1965. Den øl, der skal smages i dag, det er Æbeltoft hjem til jul. Æbeltoft, det er et lille gårdbryggeri, som ligger, som navnet antyder, ude i nærheden af Æbeltoft på Djursland. Den her øl hjem til jul, det er en øl, som stilmæssigt, det kalder man den for et IPA. Det er en øl, der er meget humlet, det vil sige, at den er lidt bitter, frisk i smagen, og det giver nogle helt andre smagsindtryk, end hvis man får sådan en normal pilsner. Velkommen til anden afsnit i vores adventskalender. I dag skal vi til Æbeltoft. Ja. Og have den der hjem til jul, som er en IPA. På 6,3 stærke. 6,3, okay. Hvor er vi på Gitte Fadøl-skalaen? Harbo Pilsner til guderne, der synger. 1-6. 5. Hvad giver du en 5'er? Ja. Hvor giver vi den på juleskalaen, som går fra Scrooge over når sår til Jesu Kristi fødsel? Den er også på en bob bob. Ja. Nå. Nej, hvad så vi rammer heller ikke, vi bonger ikke ud på den store julemiddag her. Nej, det er ikke endnu, nej. Nej. Men det smager godt. Det er så meget, det gør. Godt. Skål og glædelig jul. Glædelig jul. God anden. Også det, ja. Anden. Fy for helvede.